Jeg har været med i pårørendegruppen, fordi jeg manglede et frirum for at tale om alting og ingenting. Et sted, hvor der var plads, og hvor at det ikke var forbudt at snakke om, hvad det nu var, der var i hovedet. Den første gang var selvfølgelig en lille smule nervepirrende og skulle mødes med en masse fremmede mennesker, men vi satte nogle spilleregler op, som faktisk gjorde, at der ret hurtigt blev åbnet op fra alle sider, og det var okay både at grine og græde og sige, jeg har ikke lyst til at snakke lige nu, eller være den, som sagde rigtig meget den dag. Så jeg kan absolut kun anbefale, at man deltager i det.